Her der har vi Solex-serien i generation 2, som er en opgraderet version af 1'eren. Den har fået hurtigere processor og hurtigere, menufunktioner. Det vil sige, at hvis man skal skifte menuen, så kan man bare trykke her, så kommer menuen op her, og så kan man lynhurtigt skifte fra det ene til det andet. Her der har vi 360 grader, som er en undervandsradar faktisk, som ser 360 grader rundt om båden. Vi kan skifte tilbage til kortdelen. Her er den ved at lave sit eget dybdekort, og det er en kæmpe fordel, fordi kobler man den så sammen med min Gota Ultera motor med link, så kan man faktisk få den til at følge de her dybdekurver. Man kan også lave det, der hedder circle mode, det vil sige, at man kan sejle rundt om et vrag og simpelthen gennemteste det med pirker og så videre, og virkelig fange alle de fisk, der er der. Så det er hamrende effektivt. Der er masser af data, man kan få ind her. Der er både navigationsdata, der er NEMA 2000 indbygget i. Her der har man fjernbetjening til iPiloten også, eller slåvold til, min Kotaen. Man kan koble musik til den, hvis ikke man har nok musik i fiskehjulets udløb. Så der er masser af muligheder. Går man ind på hovedmenuen her, så kan man faktisk selv lægge sine billeder ind. Og det er da fedt, og hvis man fanger en rigtig god fisk, og så selv kan sige, jamen den vil jeg da egentlig godt lige have som baggrund, så lægger vi den ind. Når man så kigger på hovedmenuen igen, jamen så lægger det som baggrund. Det er da cool. 2D-sonaren knaldhamrende godt billede. Sender ud i noget nyt, der hedder Spectrum Chirp. De har lavet deres egen transducer. Og det er virkelig, virkelig nogle sindssyge billeder, man får, og nogle fiskebuer, der siger spar 2. Hvis man gerne vil have de kombineret med lidt andre ting, som down image eller så videre, så kan man selv gå ind og kombinere sine billeder. Man kan lige trykke ny visning her. Skal jeg lov at tænke lidt her. Der, vi kan godt lige bruge den her. Vi vil godt have en stor ekoløs del på, så tager vi lige den her, så en kort, så vi kan se, hvor vi er henne, så trykker vi lige igennem. Den var en anden. Den blev gemt. Der var den. Sådan. Så har man rimelig godt styr på, hvor man er. Man har styr på, hvad der er. Man kan se, om det er træer, fisk, eller hvad pokker det er, man kører på. Hvis man lige markerer den her ned, så er det den, der er aktiv. Så kan vi lige zoome lidt ind også, sådan at også lige gør sådan her. Vi kan se, hvor vi er henne, og vi kan stadigvæk se, den lave dybdekort. Så ganske simpelt genialt produkt i kombination med en Minkota motor. Så er der altså ikke ret meget, der kan gå galt. Der er wifi og bluetooth i også, så man kan koble op med telefon og alt muligt sjove ting og sager. Så det fungerer. Lidt om skærmstørrelserne? Ja, den vi kigger på, den nederste her, det er 15 tommer. Den midterste er 12, og den øverste er 10 tommer. Og begge, eller alle tre, har berøringsskærm og knapper, så hvis ikke man gider at have det her berøring, så kan man faktisk slå det fra, og så kan man faktisk lave nøjagtigt det samme herovre på tasterne. Og så faktisk bare rykke frem og tilbage der i stedet for. Og så er der altså ikke noget, der reagerer. Nu kørte den så simulator, så reagerede den, men det burde den ikke gøre, så det er jo fedt. Men sådan er det. Så det er jo en netfunktion. Er det muligt at sige noget om prisniveauet? Ja, det er det i hvert fald. Den store her ligger vejleden til 37.999. Den her ligger til 32.999, og 10 tommer ligger til 25. Så godt vidt spektra. Og man får virkelig meget for sine penge her. Det er helt 100.